Du kan jo sagtens tage med på Apollos guidede rundtur, men hvis du vil lidt ud og se øen på egen hånd, så kan jeg anbefale, at du lejer en bil. Fordelen ved bil, det er, at du selv bestemmer, hvor du kører hen, og hvor lang tid du gerne vil være der. Vi kører uden GPS, og vi kører bare ude i det blå. Det er suverænt. Og øen er ikke større, end vi nok skal finde tilbage. På den måde holder man pludselig helt nye steder, og det samme sker også i dag, hvor vi kører ind i den siesta-ramte by Ahui. Lige når du kommer kørende ind i byen Ahui, så virker den meget stille og rolig, og det tror jeg faktisk også, den er, for de lokale, de er i hvert fald gode til bare at sidde og nyde livet og ja, det gode vejr. Men lige så søvnig som byen kan virke, ja, lige så dramatisk er den her klippekyst, for havet det står simpelthen og banker ind på de lodrette klipper. Det her det er et oplagt sted at parkere din bil og gå en lille tur langs kysten. Bølgerne er simpelthen imponerende, og der går stier langs kysten, hvilket er en suveræn naturoplevelse, fordi der er så meget kraft i havet. Ikke langt fra Ahui ligger Puerto de la Peña, hvor Jean de Betancourt for første gang gik i land i 1402. Jeg ved godt, jeg i tidligere programmer har været lidt hård ved både italienere og franskmænd og spanier, når det kommer til kørsel. For man kan vel kalde deres kørsel for rimelig spændende. Men det er altså ikke tilfældet her på Fuerteventura. Her kører de meget stille og roligt, så den bekymring skal man altså ikke have, når man lejer bil. Og så er jeg meget overrasket over vejforholdene. Det er rigtig gode veje, der er god skiltning, det er let at finde rundt. Så når først man har lejet bilen, ja, så er det bare derudad. Vi fortsætter længere nordpå, hvor øen stadig primært består af vulkanske landskaber. Der er flotte udsigtspunkter i bjergene, og mange steder ser vi ihærdige cykelrytter kaste sig i lag med de stride stigninger. Helt oppe nordpå ændrer landskaberne sig igen, og vi finder den rigtige, om jeg så må sige, sandkasse. Mig bekendt så er der minimum to steder, hvor jeg ved, børnene de leger godt. Det ene det er i en sandkasse, og det andet det er på en strand. Og her ved Las Dunas, der finder du altså begge ting på ét sted. Så her er der altså virkelig lagt op til, at du kan få en rigtig god ferie i dag. Herover i klitterne, ja, der kan man gå kilometer i det her hvide, hvide sand. Og hvis du så lige trænger til en dukkert, ja, så er stranden altså lige herover på den anden side, igen med det fineste sand. Det enorme klitlandskab dækker et areal på 26 kvadratkilometer, og er i konstant bevægelse, fordi det altid blæser på disse kanter. Det er et suverænt sted at sætte sig med sin picnickurv eller bare blive 10 år igen og lege, enten som eller med sine børn. Vi afslutter vores skønne kør-selv-dag på Fuerteventura med en umådelig smuk solnedgang ved byen Caleta del Cortillo. Selve byen ligger gemt bag høje klipper, og lige ude på den anden side drøner tårnhøje bølger ind mod dem. Dramatisk og smuk på samme tid. Uanset hvor jeg rejser hen i verden, så bliver jeg aldrig nogensinde træt af at se på solnedgange. For mig der er det simpelthen den mest perfekte måde, man kan afslutte en god ferie i dag fyldt med oplevelser. I aften er vi kørt ud til kystbyen El Cotillo, som skulle være et af de allerbedste steder at se solnedgange her på Fuerteventura.